ved Himmelbjerg. Det er et helt fantastisk sted. Der har vi boet i mange år nu. Ved Salsum over ved Vesterhavet, fordi vi var sammen med nogle rigtig gode veninder over et sommerhus. På grund af søen og naturen og bjergene og det hele. Vi elsker Vesterhavet, fordi der kan vi svømme. Ja, og vinterbadning, ja. Det var bare en rigtig god oplevelse.